Nå, men jeg vil bare lige sige godmorgen sammen med Milo her. Milo er lige sammen med Honjas Miller. Det er næste morgen, de er kommet. Når jeg siger de, så er det Milo og hans lillebror Snorri. Og det var de to hunde, I kunne se inde på Facebook i går. Eller som virkelig gøde af alle hunden, fordi de har noget med hunden. Og han skulle være den værste. Altså, hvad hedder han, Milo her, ikke? Nu har jeg sådan en lang snor på ham, 10 meter lang snor. Og så kan jeg jo egentlig bare træde på den, kan I se, så er vi bare her. Men han er jo egentlig rimelig afslappet. Og det her, det bevidner jo egentlig, at det er jo ikke fordi han er så tosset. Det er ikke ind i hovedet. Det handler om, at det er den energi, der er blevet sendt ned fra mor og far. Og hvad der egentlig sker her. Det betyder jo så ikke, at de skal skifte deres mor og far ud. Det gør det jo selvfølgelig ikke. Det gør, at det er, at vi skal have mor og far trænet i, at hvordan skal de lige håndtere, hvordan skal de lige være? Jeg ved, der kommer en bil her lige om lidt, kunne jeg se. Det så jeg dernede. Jeg vil godt lige se, hvordan han reagerer på. Honjas Miller er her, ikke? Jeg tager lige et kort snor. Sådan. Så er snoren der. Så er der en bil, der kommer der. Sådan der. Smiller! Bliv her! Nu skal jeg ikke rende derovre. Milo! Milo, kom! Milo! Sådan der. Men det handler jo ikke om, at det er, vi skal træne mor og far lidt i det her også, når de skal hente, kan man sige. Men det, der ligger i det, det er, at de siger jo ikke noget til de her to hunde. Han har også gået forbi Ishi, som er en stor hund på 32 kilo. Det er Snowy i øvrigt også, fordi ham gik jeg med først, og nu går jeg så med hvad hedder han, Milo, ikke? Han er lige nysgerrig på, hvad er det jo det der for noget? Det er jo også et menneske, der havde de jo også noget med, der kom mennesker gående og gøde lidt af dem. Men det vi skal have, det er, at vi skal faktisk i gang med de seks basale øvelser. Og så kan jeg... Og det... Der kommer en masse videoer ind på vores academy, lige præcis om de to hunde her. De seks basale øvelser kommer vi ikke til at vise, og så er han en lille vogn. Kan I se der? Nu sagde han en lille vogn, og det er bare Carsten, der går ind og passer sit job derinde, hvor han skal der. Han får lov at egentlig stå og gø. Jeg går derhen. Jeg går egentlig bare derhen. Kom du. Og viser mig, det er faktisk ikke farligt, kom. Fordi det er det, det handler om. Honey og Smiller, det er forbudt derinde. Nej, Honey, Smiller. Det er fordi, de ved godt, at de må ikke gå derind. Ja, det ved de så. Smiller. Det ved de godt, men de kunne godt tænke sig det, fordi der er også mange mus derinde. Og det ved de også godt. Det har de haft stor succes med. Men jeg går lige hen for at vise, at der er, at han, der er ikke noget med ham, du. Honey, du skal stadig ikke gøre det. Og så går vi bare tilbage igen. Han kunne ikke se ham. Carsten er jo bare gået ind og passet sit job, ikke? Han kan jo ikke forvente andet. Han skal jo ikke være en del af det her, jo. Honjas Miller. Kan I se, der var han. Det var derfor, der lige kom en lille pjef, ikke? Så kan jeg ikke gå væk. Når Carsten er der, kan jeg ikke gå væk. Så står der... Godmorgen. Ja, det har du prøvet før, Carsten, jo. Det har du prøvet før, det her med hunden, som der står og gør af dig, jo. Men han er lige kommet i træning. Så han skal i gang med ikke at være bange for mennesker og for hunden. Så tager vi stille og roligt. Kan du se, han stoppede af sig selv der. Kunne I se det? Altså, Carsten står bare der og kigger og siger, når man er der bare, Honey og Smiller har udnyttet, at Carsten ikke har sagt, at de skal skride ud. Ja, det ved jeg godt. Se, og der ved vi hvorfor. Det der, hun har i munden der, ikke? Anden med mus? Ja, ja. Okay, derfor nu. Præcis, og det vidste jeg også godt. Se, så står han og gøder lidt, og så gøder han lidt ud i luften, og... Ja, altså, nej, hvad fanden skal jeg egentlig, fordi der er ikke nogen af os, der tager sig af det. Nej. At du er kommet og er fremmed, og hvad så? Vi gør ikke noget ved det. Og når han stopper, så kan jeg bare gå igen, og det gør vi så. Så god arbejdsløs til dig, Carsten. Så går vi i gang også. Ja, ja. Vi ses. Kom dig. Og så går han bare med, lige så stille og roligt. Altså, han kunne ikke gø Carsten væk, vel? Det er ikke noget... Det har han jo kunnet derhjemme. De kunne ligge op på sofaen og kigge ud over haven, og så gø folk væk fra vejen, ikke? Men det er bare for at vise jer, at det her, det er altså... Det er altså noget, som de har mest med deres forældre. Specielt det der med hundene, det kunne I godt se. Men Carsten, der begyndte så... Altså mennesker... Der begyndte de sådan, det er en vane, vi skal gøre også, ikke? Men det skal vi jo træne med de seks basale øvelser, og så skal vi nok vise jer, hvordan det er, at vi kommer i mål
med det her, så vi kan gå ind i byen, så vi kan gå i skoven, så vi kan alt det her. Men vi har kun 14 dage, og når jeg siger 14 dage, så er det altså meget, meget lidt, fordi ham her, han er angst, altså han er lidt nervøs. Hvor Snowy er ikke nervøs på samme måde overhovedet, men det er storebror her, han er nervøs. Og det er den store forskel på de to. Det skal behandles forskelligt. Og det skal så siges, at da jeg gik fra Snowy derinde nu her, så begyndte han jo at gø. Det betyder også, at der, han har ikke været alene hjemme som rigtigt. Han siger, nej, jeg skal jo have, der skal være nogen, der skal minimum være Milo. Skal være den. Nu får han øje på et eller andet Milo, kan I se, ikke? Jeg ved ikke hvad, inde på gården, ikke? Kigger han på mig, så det er fint. Men I skal nok komme til at se masser til de her to drenge, om hvad det er, vi træner. Så. Men vi er faktisk lige ude på en sidste tur her til morgen, eller en tur, ikke? Så vi snakker lidt derude.